aften og velkommen til Jakobs for Vildere TV-show. Som I kan se er aftenens tema forfatteren Tom Kristensen, skøn som en sønderskudt banegård. I aften får vi besøg af litteraturhistoriker Inger Hansen. God aften, Inger Hansen. Ja, tak. Kan du fortælle os eller gøre os klogere på Tom Kristensen og hans forfatterskab? Som I kan høre, som I hørte før i det lille portræt, så levede Tom Kristensen jo på mange måder et lidt hårdt liv. Og det var også noget af hans tekster, var rigtig meget præg af. Altså, Tom Kristensen, han var den slags forfatter. Han gad ikke skrive om det, der var pænt og perfekt. Han elskede at skrive mennesker med kant, såsom for eksempel alkoholikere. Ja, som I nok har hørt, så havde han også selv et alkoholproblem. Men det påvirkede også hans tekster rigtig meget. Men Tom Kristensen, han var på mange måder af den overbevisning, at verden er godt at blive rystet lidt op i en gang imellem. Altså, for eksempel ved en krig. Fordi han mente, at der er noget ødelæggelse, der kommer noget nyt, der spiger noget nyt, kan man sige, hvis du forstår. Men noget, der derude virkelig irriterede Tom Kristensen, det var mennesker uærlighed. Uærlighed og uægthed. Jeg har faktisk taget et lille digt med, jeg gerne lige vil læse for jer. Det handler om, dengang han var i Berlin, og jeg har bare lige taget en enkelt strofe. Kvindelæber, hestemuler, åben mund, og krænget grin. Denne by er fuld af syner. Hvem kan sove i Berlin? Og jeg synes, den er sådan lidt tricky, fordi der er rigtig mange ting i den, som måske virker sådan lidt mystiske. Altså kvindelæber, hestemuler. Så den har jeg sådan lidt tænkt over, men altså man kan sige, det jeg så fik ud af det, det var kvindelæber. Der var masser af smukke kvinder, men i virkeligheden så var det hestemuler, fordi intet er, som det ser ud til. Alle lader bare, som om de er noget, de egentlig ikke er. Og åben mund og krænget grin. Man svinger grin frem, selvom man egentlig ikke mener det. Denne by er fuld af syner. Altså, intet er, hvad det ser ud til i byen. Og hvem kan sove i Berlin? Altså, jeg vil heller ikke rigtig kunne finde ro, hvis jeg ikke kunne stole på nogen som helst. Så det vil jeg sige, det er jeg meget enig i. Men jeg synes på mange måder, at den her den fortæller rigtig godt om Tom Kristensens forfatterskab. Han var lidt krænket i sin tankegang. Det var en god fortælling, du kom med i dag. Vi vil sige tak til dig, Inger Hansen. Ja, tak. Tak, fordi du må komme. Det var så let. Nu går vi videre til Heinrich Tyskoven fra Berlin, som vi har fået besøg af i dag. God aften, Heinrich. Kan du fortælle os lidt mere om Berlin, altså hvordan det var dengang, nu når vi har hørt så meget om Tom Kristensen fra dengang han var i Berlin? Jo, men altså her efter 1. verdenskrig, det var bare 1. verdenskrig var selvfølgelig stadig meget tydeligt i Tyskland og selvfølgelig også Berlin på det tidspunkt. Altså store landområder var brændt ned og bygninger lå i ruiner. Men altså det var ikke kun bygningerne der lå i ruiner. Altså det samme gjorde Tysklands økonomi, så Tyskland fangede en dyb krise. Altså inflationen steg så meget at pengene faktisk ikke var noget værd. Og så Berlin på det tidspunkt. Berlin havde i 1920'erne også enormt stort vokseværk. Altså på få år steg indbyggertallet med mere end 600.000. Og det var altså rigtig mange. Det var fordi, at folk ud fra landet og andre steder, de søgte ind til storebyerne, for ligesom at, i håb om at få et job og få et godt liv. Men der var absolut ikke for gode forhold til alle jo. Fordi at der var mange, der levede med forurening i luften og rotter kravlede ud af murene. Og så også dengang, i 1920'erne, der var Berlin også en stor by, i den tids målestoksforhold. Altså, der havde Berlin med hele 4 millioner indbyggere. Det var en kæmpe by dengang, ligesom det er i dag. Og det, noget, der står lidt i kontrast til det meget ringe udseende, det var, at på det tidspunkt, det var Berlin, det blev kaldt kunstnernes by. Her valgfartede kunstnere fra hele Europa til den tyske hovedstad, for at få inspiration og få prøvet deres grænser af i det meget sådan frisindede kunstmiljø. Så selvom Berlin, hele Tyskland faktisk var i ruiner, så var kunst, den kulturelle side af Tyskland, var en stor succes på daværende tidspunkt. Nu vil vi gerne byde velkommen til Emma, en person, der stod Tom Kristensen meget nær. God aften, Emma. Vi har fået at vide, at du stod Tom Kristensen rigtig nær. Ja. Vil du fortælle os lidt om din barndom sammen med ham? Ja. Han var meget rar person. Han læste højt for os og legede med os. Og... Okay. Jeg har hørt lidt om, at han havde et alkoholmisbrug.
Hvordan fungerede det, når han, altså, var han hele tiden fuld, eller var det i perioder, eller hvad var det? Det var sådan lidt i perioder. Hvad så i de perioder, hvor han havde det virkelig svært ved alkoholen? Drak han hele tiden, eller? Ja, altså, når perioderne kom, så drak han sådan hele tiden. Var der så nogle tidspunkter, hvor I oplevede, at han var ædru? Ikke inden perioderne, nej. Var han træls, og hvordan var han, da han havde de perioder der? Han var rigtig træls og sådan noget. Man kan slet ikke beskrive, hvordan han var. Ja, der er ingen tvivl om, at Tom Christen har haft lidt af et liv. Et liv, der var præget af alkohol og hårde livsbetingelser. Men der er ingen tvivl om, at Tom Christen var en af sin tids største forfattere. Så som Tom Christensen vil sige, berus jer i poesi.